Skal det være mere traktor? Ja. Der er din traktor, der er deromme. Her. Er traktoren være der? Okay. Alle sammen. Fordi alle sammen er der. Nu er det nu. 2, 4. Her. Er der 4? Nej, der er jo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der er 6 traktorer. Her. Og nej, der er 5 traktorer. 1. Mig til traktor. Så spil det. Min dreng. Vil du se, Frederik? Du er vild. Og 3, 2, 1. Frederik? Kan du sige farvel? Okay. Farvel. Jeg